var derfor, de bad mig om at gå. Jeg håber ikke, det er et ømtåligt emne, men vil du ikke forklare mig, hvorfor I holdt op med at tale til at begynde med? Det er en lang historie. Vil du helst ikke tale om det? Nej. Ja, jeg forstår. Du får en sang. Vi Kirin har talt en gang, vi har sunget sange. Gode vitser har vi fortalt og grinet mange gange. Men så kom skænderiet, hvor så slemme ting blev sagt. Temperamenter blussede op, vi glemte alt om takt. Vi brændte bord, vi fortrød, og det brændte brød. Jeg havde kæft for meget, jeg elsker at rime. Hvor var jeg? Nå ja! Det hele endte i et brag, vi skændtes nat og dag. Og vi kunne hurtigt se effekten, hårde ord kan have. Se, så stille var den ordre, der blev de sidste ord. Og stille søens bølger fik slettet hvert spor. Da vandet kølede vreden, så fik vi ro og fred. Men helt uden min stemme, der blev jeg hurtigt ked. Tro mig, det er virkelig begrænset, hvor længe sudoku kan være interessant. Når solen får hjælp af lidt regn, så skaber energi. Og spis det grønt, for du kan få dessert. For det sure med det søde, det er det, der giver symmetri. Men den lektie fik vi aldrig rigtig lært. Stilheden var svær at takle, og jeg siger dig, jeg led. Men så en dag fandt jeg min redning i et hjælp som blomsterbed. Min tunge kom på glæde igen, og så begyndte snakken. De andre synes det var træls, så jeg fik dem på nakken. De ville ikke høre sang og allersidste nyt. Og skuespil og talerne, de synes de var ydt. Og historien om en Kirin i operans mørke krypt. Så var altid sig en operasanger, han havde en uhyggelig halvmaske på og spillede rigtig meget orgel. Og så blev han sur, fordi sangerinden var forelsket i en anden fyr. Så han sejlede bort med hende i en gondol. Helt ærlig, musicalsen er fantastiske. For leder skar det ud i pap, forklarede alt for mig. Vil jeg stadig tale, ja, så må jeg gå min vej. Så derfor pakkede jeg mit grej, men lod min sofa stå. Så jeg har boet her og talt med ting på mor og for. Kom så, drenge! Når solen får hjælp af lidt regn, så skaber det energi. Og lys og mørke er mig lige kært. For det sure med det søde, det er det, der kan symmetri. Men den næste fik vi aldrig rigtig lært. Jeg prøvede at forklare, at det udgør ingen fare. For vi har også prover. Ja, for vi har også prover. Jeg kan slet ikke tro det. Ingen skal afstå fra at føle sine følelser, kun for at undgå at blive vred. Ja, det sagde jeg også. Altså, da jeg begyndte at tale.